Ja, tak. Jamen, jeg er sur, for det er altid mig, der skal varme op efter pausen her. Mens de to megastjerner, de sidder nede i garderoben med alle deres groupies. Det er ikke noget kønt syn. Men det er en rigtig møgjob, det her, sådan en opvarmning. Jeg spiller tit sådan nogle Et andet møgjob, jeg spillede, det var sådan en stor konference for bulimi- og anoreksipatienter. Det var heller ikke, det var et meget traumatisk job. Jeg ved ikke, bulimipatienter, det er sådan folk, der lider en sygelig trang til at spise hele tiden. Sådan. Og anoreksipatienter, det er... Ja, det er så det modsatte. Det... Men der skete det meget traumatisk, at dem med bulimi åd dem med anoreksi. Det var ikke rart. Jeg skal synge et nummer, der hedder Yippie en Hippie. Det er jo fordi, det er blevet ind igen med det her hippie-tid. Nu skal vi til at gå i sådan noget flower power-tøj og make peace and not war og ja, det ene og det andet og sådan noget. Jeg mener, men et sted sætter jeg den onde hylde med grænsen. Sig sammen med mig. Vi siger nej til bukser med svej! Men der har vi været, ikke? Det var altså ikke nogen køn tid. Det var det ikke. Yippie en hippie. Ja, det er fordi, det er jo blevet ind igen. Det er jo trendy. Det er haute couture. Jeg kommer ned fra Paris. Nu skal vi til at gå i flower power-tøj. Det er simpelthen så haute couture, så det kan... Jeg kom fra Frederikshavn ned til Balmain og lærte en masse haute couture. Den eneste parodi, jeg kan lave, det er Erik Mortensen. Jeg er altid nødt til at sige, hvem det er, fordi folk ikke kan høre det, så... Det er simpelthen haute couture. Jeg kom op fra Frederikshavn, sådan en lille Frederikshavn-dreng. Det er deroppe, hvor kragerne vender. Det var det første haute couture, jeg lavede. Det var, jeg vendte nogle kraver, og så var jeg sagde jeg til Balmain. Haute couture, sagde jeg. Oh la la, sagde Balmain. Sådan havde vi det så sjovt dengang. Erik Mortensen. Nu skal vi have gang i den her... ja, tak. Ja. Yippie en hippie. Skal vi se, om vi kan få det til at fungere. Okay. Han står ned på gaden i ført forpels og spansk guitar og synger om blomster og kærlighed og Chihuahua. I behøver ikke at klappe tak, for jeg kan ikke holde takten. Det er ikke så nemt, som det ser ud, det her. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor nemt det ser ud, men vi skal videre. Et andet møgjob, jeg spillede, det var oppe i Norge. Hvor er der koldt i Norge. Jeg siger, jeg hælde dusse da, hvor er der koldt i Norge. Jamen, det var så koldt, jeg vågnede om morgenen, så lå der sådan en lille isklump nede i sengen. Jeg tog den op og kiggede på den og tænkte, hvad fanden er det her for noget? Så smed den over i pejsen, så sagde den... Pff. Jeg er meget glad for, at I grinede den vittighed, fordi mine to unger, de sagde, den er røvsyg. Ingen kan forstå, den er røvsyg. I forstod den. Der sidder stadig nogen dernede. Det var en prut. Kan de fryse? Ja, de kan, hvis man er tilstrækkeligt kold i røven, så kan de. Det er haute couture. Det er det sidste nye nede fra Balmain og kompagni. Det er simpelthen præt af potato. Det siger jeg ikke. Vi skal videre med den her sang her. Hippie-sang. Nu kommer et B-stykket. Er I klar? Bliv ned siddende. Er det Ånden fra 68 er slået i tu, men drømmen er hel, og huden har han købt i Peru. Så er der trommesolo. Her er London, her er London. Det meddeles i dette øjeblik, at de tyske tropper i...
rundt omkring har overgivet sig. Er det dig, Erik? Her sidder jeg og læser op. Det hele hænger sammen. Nu skal vi have omkvædet på den her. Den her hippie-sang, det er jo derfor, jeg har fået den her hat på, hippie-sang. Kender I ham, der guitaristen fra Guns N' Roses, Slash? Backslash. Ja. Okay, omkvædet. Yippie, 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 yippie. Han er Danmarks absolut sidste hippie. Yippie, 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 yippie. Hans hår er så langt, at han kan bruge det til at shippie. Kulturby 96. Trevor Davis. Installationskunst. Kulturminister Jytte Hilden. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? My friends all got Porsches, I have to make amends. Worked hard all my lifetime, no help from my friends. So Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Tilbage til mig. Jeg elsker kun dig. Jeg skal lige høre en gang, inden du udretter sig helt vildt. Er der nogen bogligt interesseret til stede? Var der nogen, der kunne tænke sig at mærke verdens? Det der med Kulturby 96, er det ikke noget københavnerfis? Nej, det er ikke. Jeg har snakket med min onkel om det. Han bor nede på Als, Neo Als, og han er utrolig glad for Kulturby 96. Specielt at det bliver afholdt i København. Det kan glæde ham, det kan det. Nej, han kommer faktisk over til København her til sommer, og så spurgte jeg, hvilken event glæder du dig så mest til? Og så svarede han, Oslobådene. Banke, banke på! Spurgte du, om der var nogen hjemme? Ja, det er der tilfældigvis. Jeg har hele hovedet fyldt med guldfisk og et restparti skrabelodder, så selvfølgelig er der det. Det er ikke det, du skal sige. Du skal sige, hvem er det? Vi prøver lige igen. Banke, banke på! Mina! Min Amanda var fra Kerteminde. Banke, banke på! Har de kysset i din gadedør? Banke, banke på! Ove! Ove and the Saints!
Jeg ved sgu ikke, der er et eller andet mærkeligt her, altså. Mine venner er fuldstændig syge i hovedet, og publikum siger underlige lyde. Der sker virkelig nogle mærkelige ting omkring mig for tiden, altså. Ja, min kone, hun er begyndt at gå til psykolog, og det er sgu rigtigt. Min kone er begyndt at gå til psykolog, så hjemme hos os, der er vi helt holdt op med at tænke os om. Ja, nu mærker vi efter. Det er sådan cirka det samme, det tager bare lidt længere tid, altså. Og så koster det 500 kroner om ugen, men ellers er det fuldstændig det samme. Altså, vi har det okay og sådan noget, det er slet ikke det, men vi har, der er nogle af vores venner, altså, vi har nogle venner, som, nej, for at være helt præcis, min kone har nogle venner. Og de er rigtig langt ude i hampen, ikke? De er forbi alt det der med psykolog og sådan noget. De er helt ude på det okulte overdrev, altså. De rykker på alt, hvad der ligesom er okult og astralt og mystisk og sundt. Sådan noget. Så hver sommer tager de på ølejr, hvor de bliver dyppet i noget vegetabilsk olie og rullet i klid og så trukket hen over en økologisk pløjmark. Det renser helt vildt, altså. Jamen det er utroligt, ikke? Sådan nogle mennesker findes, altså. Og vi kender dem privat. Nå, men altså, de er med, hvor alt, hvad ligesom er det der alternativ noget, ikke? Det nyeste, de har fundet på, det er, at nu skal hele familien til at hedde noget nyt. Far og mor og 6 børn skal alle sammen have nye navne. Hvorfor? Numerologi. Det er sådan noget nyt, man kan gå til. Altså, det er slet ikke nyt, det er noget, der har eksisteret i flere tusind år nede i de varme lande. Men altså, nu kan man gå på sådan nogle kurser herhjemme, og så studerer man sådan tal- og bogstavkombinationer og finder ud af noget er godt for en, og noget er skidt for en. Og så er der altså den her dame, som mod betaling... ja, hun tager penge for det, ikke? Og hun har altså fortalt dem, at det, de hedder, det er sådan noget rigtig bæ. Men det kunne jeg jo have fortalt dem helt gratis, ikke? Fordi sådan nogle mennesker derude på det okulte overdrev, de har det med at bruge nogle ret specielle navne, både til sig selv og til børn, ikke? Så der er Jasmin, og Kastanje, og Laurentius Urt. Rigtig fedt navn til knægten, ikke? Okay. Og jeg kan huske, første gang vi var nede og spise hos dem, ikke? Jamen, ren kaos. Allerede, når man ringer på døren, så ved man, der er et eller andet galt, ikke? Man trykker på dørklokken, så siger den, yin yang. Fuck, tænkte jeg, så skal vi nok ikke have kød. Det skulle vi heller ikke. Nej, vi sad en halvanden times tid og nippede til noget hyldesaft, og lagde nogle tarotkort, og sådan kørte lidt... Og så langt om længe, så kom maden så på bordet. Eller mad og mad. Jeg troede sgu, det var bordpynt. Så jeg stod og kiggede lidt på det, det kunne manden mærke. Så han kom hen til mig og sagde, ja du, her i huset, der spiser vi altså ikke døde dyr. Nå, men I holder da ikke for gode til at æde borgerbuketten, altså. Ja, jeg synes sgu også, det var meget sjovt, men det synes de ikke. Jeg husker, konen var sådan halvmæret. Hun kom ud fra køkkenet og sagde, nå, nu vil jeg altså godt vide, hvor synes I, vi skal spise? Skal vi spise indenfor eller udenfor? Så jeg synes, vi skal spise udenfor, så sparer vi også opvasken, så kan vi bare æde direkte bedet. Så vi spiste indenfor. Og så langt om længe kom vi så i gang med middagen. Eller, nej, vi kom ikke i gang med middagen. Nej, vi kom i gang med spisesituationen. Det kalder de sgu i ramme alvor. Hej, det er Jasmin. God tænke, jeg kom til spisesituation på fredag. Skal vi noget på fredag? Ja, hun mærker efter. Rent faktisk så er det sådan lidt af en spisesituation, de har kørende, ikke? Fordi de praktiserer sådan noget meget, meget fri opdragelse, så altså ungerne, de fiser op og ned ad væggen og sidder på bordene og sådan noget, fordi Laurentius Urt, han kan så bedst lide at spise med tæerne. Fedt nok, mand. De kan slet ikke kontrollere de der unger, det er simpelthen, om vi elsker børn, altså vi er simpelthen vilde med børn, vi kan simpelthen ikke få nok børn. Så sagde jeg, det tror jeg, mand, I ikke bare spiser som kaniner. Hør her, når jeg har alle de unger der og er så sunde, hvorfor går I så ikke over til noget økologisk sex? Så siger de, økologisk sex, hvad er det? Så det er der, hvor man ikke sprøjter. Ding, ding, dyt, bot, bing. Sådan skal det siges. Ding. Nu skal vi have en sang. Når jeg er trist,
og himlen grå, så er det dig, jeg tænker på. Ja, dig. Min lille kylling. Jeg elsker dine lår, så første de er, og dit smukke bryst, det elsker jeg især. Jeg har dig. Min lille kylling. AIDS er slemt, men din kærlighed bliver man ikke slået ihjel af. Og jeg ved, at det værste der kan ske er, jeg får mig en gang salmonella. Så læg dig ned, græd ikke, nej. Er der plads til et æg der, er der også plads til mig. Jeg har dig. Min lille jeg har dig. Min lille kylling elsker med gummitøj på. Oh yeah. Kære musikelskere. Hvor mange herinde værdsætter en god kazoo-solo? Akazoo, akadu. Nå. Hvor mange herinde har så tænkt på, at hvis ham der panfløjtespilleren Samfir, hvis han har haft underbid, så har han aldrig nogensinde set hans ansigt? Dobbelt nå. Nå, hvor mange har så haft lyst til, når de har stået i et supermarked, så tager de der skilte? Sådan en der. Jeg tager sådan et skilt, for man er nødt til at tage dem, men der er jo ikke nogen stregkode på. Tag sådan et skilt, og så hold det op foran den, der står bag ved en, og så sige, kan du se, hvad der står på det her skilt? Ja, næste kunde. Ja, det er rigtigt. Og ved du, hvor du skal stå hen i dag? I dag skal du stå. Jeg skal lige høre advokatsekretæren en gang. De der flæskesvær, ikke? Har du nogensinde tænkt på, at svin også kan have hudorme? Hvis kvinderne havde al magten på jorden, vil der ikke være krig, aldrig løsnet et skud. Og hvis mænd kunne få børn, ja, så spørger jeg bare, hvor i alverden skulle de så komme ud? Ja, hvis og hvis. Ej, hvor jeg er glad for, at I er her i aften, for de virkelig folk som jer, som er her i aften. Hvis tårer var guld, og hvis tid var penge, så ville jeg sidde og tude i en uge. Og hvis Ebbe Rode var søn af Claus Bue, så ville han hedde Ebbe Bue. Ja, hvis og hvis. Ja, hvis min røv var spids. Hvis din far giver dig lov, tager du så med mig i skoven, gør du det, baby? Hvis
Hvis jeg boede i et glashus, ville jeg bolle i kælderen, og jeg ville aldrig kaste med sten. Og hvis min pik kunne nå helt ned til jorden, så ville jeg have verdens korteste ben. Det er stort, det er smukt. Det er simpelthen ikke til at beskrive med ord, altså. Ja. Der er nogle ord, jeg ikke bryder mig om. Det tænker jeg, det var I mægtigt interesseret i at få at vide. Så om det er sådan nogle modeord, ikke? Altså, eller det er specielt et ord, det er ordet retro. Retro, det synes jeg er så åndssvagt ord, for der er ikke rigtig nogen, der ved, hvad det betyder, vel? Det er bare noget, man siger indimellem, hvis man skal være smart. Altså, jeg så noget i går, det var bare vildt retro. Så jeg har prøvet at undersøge, hvad der egentlig ligger i det. Det viser sig, at det er noget, som nogle modeskaber og trendsetter har fundet på til at beskrive den situation, hvor man altså på en eller anden måde tager noget tøj fra forskellige stilarter og perioder, og så sætter sammen på en ny, tilfældig, casual måde. Så det kalder jeg ikke retro, det kalder jeg en overfyldt snavstøjskurv. Sgu da helt almindeligt, altså. De fører sig frem, så skal det bare være enormt trendy, ikke? Sådan. Og så tænker jeg, hvis det skal være på den måde, så vil jeg også prøve ligesom at være fremme på beatet, ikke? Så jeg vil indføre noget helt nyt i den danske underholdningsbranche, en helt ny genre, retro humor. Hvad så, det kunne man spørge. Jo, det er simpelthen vittigheder og jokes fra forskellige stilarter og perioder, sat sammen på en ny, tilfældig hulter-til-pulter måde. Og så er det kunst. En lille bredmundet frø kommer op til lægen. Min kone har en byld i røven. Nå, siger lægen, hvorfor lukker jeg ikke bare køleskabet? Nej, for vi har sådan brug for æggene. Altså, nogle gange kan der godt gå flere år, før en trend rigtig slår bredt igennem. Altså, det skal I sgu ikke være flove over, altså det var mig, der er så hamrende avantgarde. Jeg er simpelthen så langt fremme på beatet, at jeg har lavet en til. Den lyder sådan her. Der sidder 3 mennesker i en sauna. En nære og en mor med sin lille dreng, som har vand i hovedet. Og så siger moren til drengen, knægt, hvorfor har du tatoveret velkommen til Køge? Ha' en god dag hen over isen. Ja, hvorfor, siger drengen. Hvorfor har næren tatoveret en tissemand på armen? Siger moren, det er din far. Nå, siger drengen, ham klæder det. Den er ikke færdig endnu. For så er det, at næren rejser sig op og siger... Nej, det... Jeg har en teori. En teori om krig, som jeg gerne vil fortælle jer om her, fordi den er vældig god. Det handler om, at meget krig det starter på grund af det, mænd hedder. Helt stille. Men prøv at høre. Altså meget krig, for eksempel nede i det forhenværende Jugoslavien, der var det Ratko Mladic. Kan I høre, det er et farligt navn. Den mand er nødt til at gå i krig. Han er nødt til at lave krig. Slobodan Milosevic. Igen et farligt navn. En mand som ham, han må gå i krig. Teorien har jeg udviklet under Golfkrigen, hvor det var Saddam Hussein. Igen et farligt navn. Igen en mand, der må gå i krig. Jeg er sikker på, at hvis Saddam Hussein havde heddet noget andet, så var der ikke blevet krig. Hvis han for eksempel havde heddet Jørgen, så havde der ikke været krig. Der er sket noget forfærdeligt, Jørgen er gået ind i Kuwait. Så må Jørgen gå ud igen. Nej, ud med dig, Jørgen. Ud, kan du komme? Nej, ud med dig. Det går ikke, det her. Du har et grimt overskæg. Men helt taget Golfkrigen, der var mange besynderlige ting under den krig. Der var Norman Schwarzkopf, som var over i golfen og førte krig der. Og så 20.000 kilometer derfra, i Washington, i Pentagon, inde på et kontor, der sad Colin Powell hver dag og udtalte sig til pressen, iført camouflageuniform. Nu ved jeg ikke, om der er nogle soldater her i aften, men hvis der er, kan I ikke lige forklare mig systemet. Ideen med sådan en camouflageuniform, er den ikke ligesom, at man skal falde i et med omgivelserne?
Burde den ikke være kamufleret som et skrivebord eller en telefon eller sådan? Og hvordan gør man egentlig med sådan en camouflage? Hvor køber man dem henne? Går man ind i en forretning, der sælger og siger, jeg vil gerne have noget af... Måske, hvad sælger I her? Camouflageuniformer. Er det dig, Erik? Ja, det er trendy. Nej, men... Her står jeg. Nej, men der var andre ting, der var underligt. Der var det her stealth bombefly. Kan I huske det? Amerikanerne havde opfundet et usynligt fly. Et fly, man ikke kan se på radarskærm. Et usynligt fly. Igen en absurd ting efter min... Forestil jer den mand, der har lavet de tegninger her. Og så kommet ind næste morgen. Hun skulle have set tegningerne til flyvemaskinen. Over ved camouflageuniformerne. Og første gang man brugte det her, det var da de bombede Bagdad. Kan I huske det her, man så på CNN med raketter op og sådan noget? Det var første gang man brugte det her fly. Forestil jer det irakiske luftforsvar. De har siddet der og kigget på deres radarskærme, og så pludselig set 2 mænd nærme sig i 10 kilometers højde. Hent Jørgen, han skal se det her. Pop, så ryger hans øjne ud igen. Nu skal vi have noget musik. Nedtur i natten, sjældent så til. Hverdagen venter, ferien er fortsat forbi. To smelter sammen, klinker et skår. Tiden kan hele, men hvem ved hvornår? Så jeg kan skrive tekster, som kun mig få forstår. Selv så ved jeg ikke rigtigt, hvad der foregår. Men mange kvinder synes, at jeg er indsigtsfuld og kær. Og så længe det giver fisse, vil jeg være sær. Jeg er, hvad jeg er, jeg er tosset inde i mit hoved. Jeg er langt ude inde i min sjæl. Går en tur på café, drikker te, læser Kafka og virker speciel. Jeg leger klog mand med mange facetter, skriver helt uforståelig lyrik. Jeg er så fuld af lort, at jeg må gå i sort. Jeg slår plat på din hang til mystik. Jeg er så kvikke. Tale er tavshed, og sølv er guld. Den tommeste tønde, buldren når den er fuld. Tekst uden tanke, og pop uden plan. Nonsens i neon, der skriger fra Mols til Skan. 2 liter mælk og en fløde, 3 bakker fritgående æg, skovmand i Skive og Kærgården, 5 slags forskellige pålæg. Så jeg kan skrive tekster, som kun meget få forstår. Selv så ved jeg ikke rigtigt, hvad der foregår. Jeg er tosset inde i mit hoved. Jeg er langt ude inde i min sjæl.
sjæl. Jeg leger klog mand med mange facetter, skriver helt uforståelig lyrik. Jeg er så fuld af lort, at jeg må gå i sort. Jeg slår plat på din hånd til mystik. Jeg er en strik. Tusind tak. Hold da kæft. Nogle gange så tror jeg altså ikke, der er nogen retfærdighed til her i verden. Kender ikke det? Nogle dage så har man det sådan, man synes bare overhovedet ikke, der er nogen retfærdighed til her i verden. Men så har jeg sådan et lille tv-interview med Markus Schenkenberg. Jeg ved ham, den svenske supermodel. Hver gang jeg føler, der ikke er nogen retfærdighed til i verden, så spiller jeg lige det. Han er jo dum som en dør, mand. Nå, den her sang, vi nu skal spille, det er også en sang, der handler om nogle mennesker, som virkelig har det hårdt. Men så sker retfærdigheden fyldest til sidst. Sangen hedder Ib. Ib, han sidder ensom på sit kammer. Og Ib er meget flov, fordi han stammer. Og Ib bliver temmelig tit generet og synes, at han er helt forkert. Så bliver han hjemme og prøver at glemme. Ja, så bliver han hjemme og prøver at glemme. Men en dag gik Ib alligevel ud på pop og mødte en bartender, der hed Bob. Og Ib sagde, Whisky uden is. og Bob sagde, Naturligvis. Ib sagde, Hov. Det er ikke spor sjov. Ib han gentog, Hov. Det er ikke spor sjov. men Bob han sagde bare, Du skulle bare vide. ja, sådan faldt ordene. For ser I, det viste sig, at Bob han stammede selv. Men Ib var ikke tryg alligevel. For straks da næste kunde kom, sagde Bob, Gerne 2 cola og 2 rom. Ib sagde, Hey Bob. Jeg synes du er svinet. men Bob sagde, Det var da ham jeg gjorde grin med. Ib han sagde bare, Der kan man bare se. og så blev de skide gode venner, de to. Og så drak de 8 elefant i rap. Og de lå af deres fælles handicap. Ja, de drak mere, de røg ud noget snavs. De kom ind på et sted, hvor de kun spillede house. Og sagde Ib, Bob, skal vi ikke spille hiphop? og Bob sagde, Tip-top, så kalder vi bandet for flip-flop. det gjorde de som man. Og inde på historien er som så. De spiller house, og de er bankerå. Ja, folk er vilde, de skriger mio mig, men hittet stammer fra en talefejl. De synger Dubi-dubi-dub, mi bop-bop. Dubi-dubi-dub, yeah, yeah. Dubi-dubi-dub, mi bop-bop. Dubi-dubi-dub, yeah. Men vi andre synger du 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 Ib og Bob. En sandfærdig historie.
Sidste år var det 50-året for bomben i Hiroshima, og det valgte verden at holde på lidt forskellig vis. I Frankrig gjorde man det med noget festfyrværkeri. Man havde ikke lige plads derhjemme, så man gjorde det på en ferieø, og det var jo noget, der vagte en del moroer rundt omkring. Herhjemme svarede den hjemlige statsminister igen med at tage en cykelhjelm på hovedet. Det kan lære de franskmænd at lege med krudt. Men ville det ikke være skønt, hvis det i stedet for var kvinderne, der regerede den her verden? Så det tror jeg tror, han ville blive meget fredeligt at være. For jeg tror ikke, at en kvinde ville finde på at lave en bombe, der kunne udslette menneskeheden just like that. Jeg tror nok, hun ville lave en, der kunne give os dårlig samvittighed et stykke tid, men altså, så er den skid vist også slat, ikke? Vi vil godt dedikere dette nummer til parforholdet, og ikke mindst til kvinden. Kvinden som kvinde. Dengang, da vi faldt for hinanden Som kvinde og mand, der tog vi hensyn. Ja, vi tænkte på, hvad vi gjorde og sagde. Vi sagde elskede, sig til mig. hvad der piner dig. Hvad der i vejen. Så det var dengang, ja. Hvad gør vi i dag? Vi prutter uden hensyn til hinanden. Det er jo bare luft for fanden. Nå. Ja. Når det må være slut Med at gå og brudt. Det her går galt en Det er dag. for dumt det her. Vi gider ikke engang at sige undskyld mere. Så da vi mødtes, var det kys og kælenavn. Blev du ikke kaldt vav? Vi gav hinanden fodmassage, og alt blev gjort i enighed. Var det Vagns, du hed? Vi må have den tid tilbage. Ja. Det her kan jo ikke blive ved. Nej. Og hvis vi ikke passer på, ja, så går det hele ned. Men gør vi noget ved vores kærlighed? Nej, vi prutter uden hensyn til hinanden. Det er jo bare luft for fanden. Nå. Ja. Når det må være slut Med at gå og brudt. det her går galt i Det dag. er for dumt det her. Vi gider ikke engang at sige undskyld mere. Vi må lære Det vi må. at tage vare på hinanden. Må vi gå udenfor, hvis vi skal. Hvad? For som min gamle far sagde, en dag så fiser hun af. Selv en dag vil hun fise af. Kære publikum, det har været en forunderlig aften i aften, og jeg vil gerne sige noget til jer, som berørte mig meget dybt, da jeg hørte det. Det var noget, jeg hørte for nyligt. Det var noget, min ene søn sagde til mig. Han sagde... Vi slutter. Ja. Vi siger farvel nu til hinanden. Må vi ikke synge mere. Nej. Nå. Når nu er showet slut, Skal vi så have sprudt? ja, nej, vi skal hjem i Du seng. er da lidt for dum. Hvordan kan du da gå fra sådan et publikum? Vi må hjem Sur løg. være friske til i morgen. Kan vi ikke lige nå et ekstra? Hvad? Nummer? Nej, der er ikke mere tilbage. Farvel og tak for i dag. Sag farvel. Og tak for i dag.
Dearly beloved. I never meant to cause you any sorrow. I never meant to cause you any pain. Honey, there'll never be another. I only want to see you laughing in the rain. Er det okay med jer, hvis vi tager en til? Okay da. Vi skal tilbage til 87, hvor vi var på en uges charterferie sammen til Mallorca. Og det var en utrolig udbyrig tur, hvor vi kom hjem med lidt af hvert. Gjorde vi ikke det? Jeg kan sige til de interesserede, at vi er blevet kureret for det meste af det. Her kommer Mallorca! På Mallorca er der sommer og sol. Jeg vader rundt med min tud i stadiol. Jeg har væskende sår på mine flæskede lår, og der er pisset i hotellets swimmingpool. Gud, der så deres mad er både varmel og klæ. Jeg er nu på tredje døgn med mylder bag. Men på slaget 10 er mine trængsler forbi, for der åbner diskotek det tredje rige. Der er øl og vin og vals, der er tysker überalls. Vi er en lille Marlen, ja! Og vi er en lille Marlen. Arriba! Nå, men op i baren, og så var det jeg sagde, drej martini, så får man fame 3. Jeg sagde kun én, hun sagde niks hver sten, og så drak jeg dem, og så kan jeg ligge. Jeg blev svimmel, jeg blev dalrende dum, sådan bare Leone videre Jeg bliver budt op til dans af en preussisk svans, der ville hindre hylder harpen hele tiden. Jeg siger lige så stille, nej, den må du prøve af på guiden. Vi er en lille Marlen, og guiden hedder Sten. Hallo? Hallo, kan alle høre os? Det er stødskønne guider, Sten og Sten og Sten. Vi vil godt have lov til at sige god aften, og rigtig alle velkommen her til Hotel Plaza Kvalma de Mallorca. Her er det Sten, jeg er guider. Jeg håber, at alle vores gæster vil leve op til vores motto, nemlig spisning, rygning og rejsning. Nu er det sådan, at vi over morgen skal have sådan en lille grisefest. Men det kan da godt være, at vi allerede i aften kan få Sten til at vise svine frem. Nej, vi skal så sandelig ikke være sjofle. Vi får ind der vores sjofler. Vi skal derimod synge og funge en sang fra dengang, hvor der rigtig var tyskere til. Hvad hedder den, Sten? Den hedder Vi Ejens Lille Marlensten, det ved du godt. Vi Ejens Lille Marlen. Kom så altså. Ja. Vi Ejens Lille Marlen.
Tusind tak for en vidunderlig aften.